Til mit savværk. Det her, det er egentlig den første video, jeg laver under synonymet Hobby Savværk. Det er en ny YouTube-kanal, jeg har valgt at lave, for at vise lidt om, hvad jeg går og hygger mig med her på mit lille savværk. I dag er jeg alene på savværket tit, så har jeg min gode ven og kammerat Tom med. Men som sagt, i dag er jeg alene. Det er en våd og blæsende december formiddag i dag, men jeg fik i går indleveret et par små egestammer, som lige skal slices til flanker, og det synes jeg da lige, jeg vil lave en lille video omkring. Og ellers så vil jeg bare sige, at der forhåbentlig kommer rigtig mange sjove og spændende. Der er også nogle knap så spændende videoer her på kanalen. Tom og jeg er lidt som gamle ægtepar, når vi går og arbejder sammen. Vi kan gå og skændes og hakke på hinanden og tage tyk pis og masser af sort humor. Og det synes vi sgu egentlig er skide sjovt. Om der er andre, der synes det får vi så at se. Men vi hygger os med det, og jeg håber også, at I har lyst til at se med og følge os. Så giv os et like, og også gerne abonnere på vores kanal. Så skal I nok få masser af sjov og spændende her fra både savværket og også fra skov. Velkommen til. Frisk batteri på igen. Nå, det var den første. Så er der lige en tilbage. Sådan nogle træ her, som jeg egentlig saver for privat, eller hvis jeg ikke er helt sikker på, hvor træet det kommer fra. Der tager jeg altid lige at køre min metaldetektor henover først. Bare for at se, hvor der ikke er noget metal. Jeg har 7-9-13 endnu ikke ramt metal i noget af det her. Jeg har savet i 2,5 år, cirka jeg har savet. Og jeg har faktisk heller ikke fundet noget med metaldetektoren, så jeg måske bare være heldig. Men jeg vil ikke tage chancen. Det er så træls at smide 300 kroner ud på bladet, fordi man ikke lige tog at tjekke. Det gør jeg altid, og det har jeg også gjort med de to enklanger, jeg har rigtig stammer her. Jeg ser bare lige. Tilbage til selv.
Ja, her vil jeg så lige tage et par snit, hvor vi kører videoen i helt normalt 1-1 tempo. Mest af alt for lige at vise et realistisk tempo. Mange videoer, man kan finde på YouTube og generelt på nettet, er savværk, de er speedet godt op. Måske fordi det ellers bliver lidt langtrukken at se på saven, der gnæver sig igennem træet, men jeg synes lige, at vi viser bare lige et par snit i 1-1 tempo, så man har en idé om det reelle tempo. Der er måske nogen, der vil sige, at det går lidt langsomt, men jeg vil hellere save det langsommere og så få et, et flot slutprodukt. Når det er til andre kunder, som i det her tilfælde, så vil jeg gerne slutte af med produkt, der er helt perfekt. Og jeg får også stor ros for de produkter, jeg leverer. Var det noget, jeg selv skulle bruge eller bearbejde videre efterfølgende, så kunne det godt være, at jeg skruede tempoet lidt op. Så behøvede finishen ikke være så høj, hvis det efterfølgende skal saves yderligere eller måske igennem en høvel. Men i det her tilfælde, der vil jeg hellere give det lidt god tid, og så slut med et produkt, der er i topklasse. Lydkvaliteten på det her egentlig er så ringe, så jeg vil lave en lille speak over her og blot fortælle jer, at normalt så er det Tom, som er fejedrengen her i firmaet. Det vil sige, at det er ham, der gør plankerne ind og stabler dem pænt i stakken. Men i dag, hvor jeg er alene, ja, der må jeg så gøre arbejde selv. Tom er også vores spilmand, det vil sige, at det er ham, der passer spillet på skovvognen, når vi er i skoven og hente træ. Men i dag, der må jeg klare det hele selv. Det var sådan, det skulle være. Som sagt, så synes jeg, I skulle tage og like videoen og abonnere på vores kanal. Det her er jo kun lige begyndelsen. Vi kommer til at lave rigtig mange og sjove, forhåbentlig, videoer fremover. Jeg har haft savværket lukket ned i 3 måneder på grund af en infektion i foden, som får holdt sig ro. Og det her, det er det første cut i 3 måneder, så det var tilfældigt. Det næste projekt, det bliver skal i skoven og hente noget tømmer, fordi der er der i bund, og der ligger over, hvor det ender. Så tak for denne gang. Tak fordi I kiggede med, og vi får ses på lige straks igen. Og ellers, så må I have en rigtig god december, en god jul og et godt nytår.